du var lille, spurgte folk, hvad du ville være, når du blev stor. Nu hvor du er voksen, er det dig, der stiller spørgsmålene. Skal jeg specialisere mig og tage et kursus? Eller skal det hellere være en akademiuddannelse? Kan jeg det, uden at skulle være for meget væk? Måske skal det hellere være et kursus i IT. Men hvad vil chefen sige? Måske er jeg bare glad og skal blive lige der, hvor jeg er nu. Der findes jo også andre interessante ting, men måske behøver jeg ikke at arbejde med det. Ellers er det tid til, at jeg skal bruge mine evner på en helt anden måde. Eller være et helt andet sted. Muligheder og valg er der nok af som voksen. Og det ved vi. Så hvis du vil tale med nogen om uddannelse, job og kurser, er vi kun ét opkald væk.